Det er med kaj, varmt vand med kaj. Så det får sådan en dejlig god farve. Varmt vand med kaj. Og det herovre, det er varmt vand med, kulørsovs i. Og nu skal I se, hvad sjovt, der sker, hvis man hælder vandpulver i. Tag en gang. Og vi får sådan en rigtig dejlig lugt. Og en stinker. Så det er kanon til at lave stinkbomber af. Også til, hvis det bliver lukket inde i et lukket rum, så eksploderer det. Fuck det. Nej, det stinker. Og vi kan lave noget dejligt nu. Det er en fucking tomat, så. Og herovre, der er blevet lavet noget dejligt snop. Find hernede. Den er bare en oase, sådan der. Kom mere bag på den. Det tror jeg også. Bare så nu. Fy for satan. Vi skal ikke gøre det mere, vi skal stå til morgen til køkkenet.